Hej alle sammen, og jeg er velkommen til den her video, og rigtig godt nytår. I dag er det 2. januar, og derfor har jeg tænkt, at jeg vil lave en video, hvor jeg kigger tilbage på min 2017, for at se, hvad jeg har lavet. Så derfor har jeg fundet min iPad frem, så jeg går ind på min Snapchat og kigger tilbage på mine minder. Det er den eneste måde, jeg kan kigge tilbage på 2017, fordi jeg ikke har lagt noget som helst op på Facebook på nogen som helst måde. Og jeg har mistet alle mine gamle billeder på min gamle telefon. Så det er super fedt. 1. januar 2017, der begyndte jeg at træne for første gang. Det gik desværre i vasken efter en måneds tid, da jeg blev syg både med betændelse i min skinneben, men også fordi jeg blev forkølet, så jeg kunne ikke træne desværre. Da jeg så skulle begynde at træne igen, der kunne jeg ikke få betalt mit medlemskab. Jeg ved ikke lige, hvad der gik galt, men jeg kunne ikke desværre. Den 24. januar, der blev min søster student. Og vi er rigtig, rigtig yndige her. Vi var ude at spise på en restaurant i Svendborg. På de billeder her, hvor vi har blå tunge, der havde vi spist en hel masse af den her is her. Den 2. februar. Nej, det er den 1. februar, kan jeg se. Der havde jeg trænet i en måned præcis. Den 3. februar. Der var jeg inde med min søster i København og se Reality Awarden. Det var meget hyggeligt, bortset fra, at man får ikke så meget ud af det, når man ikke selv er reality-stjerne, desværre. Da vi så kom hjem til min storebror, fordi vi skulle sove der i Korsør, så havde han lagt en lille gave til os begge to i vores seng. Det er en eller anden lille klovneduk, han havde, da han var lille. Den 16. marts, der fyldte jeg 18, så der blev jeg myndig. Så den 18. marts, 2 dage efter min fødselsdag, der fik jeg min allerførste tatovering, som man kan se dernede i hjørnet. Det er den, jeg har her, som jeg har. Faktisk sammen med min søster. Det var min fødselsdagsgave fra min søster og hendes kæreste. Så det var min allerførste tatovering, jeg fik der. Min anden tatovering, den fik jeg så den 29. marts i Odense. Den første fik jeg i Aarhus på Flying Needles. Den 24. marts, der fik jeg klippet mit hår kort. Ja, det gjorde jeg nemlig. Fordi mit hår var fuldstændig smadret, plus med, at jeg fik lyst hår igen. 17. april, der var der sne overalt i Danmark. Det her det er på Fyn ved Vissenbjerg, hvor jeg har boet. Den 4. august, der var jeg til min første ude af kontrolkoncert til Røverfesten i Vissenbjerg. Det var dog ikke helt sådan forventet. Jeg blev nødt til at forlade deres lille optrædende koncert eller andet noget efter 10 minutter til kvartør, for jeg kunne simpelthen ikke holde ud og være derinde. Der var alt for mange mennesker. Plus med jeg stod med en stor taske, så det var sådan lidt, nej, jeg går. Den 17. august på vej til skole, punkterede min mor og jeg, og blev nødt til at holde ind i vejkanten. Det var jo så fedt. Det var første gang, siden jeg faktisk punkterede, uden at vi kørte galt, fordi jeg har punkteret før, da jeg udkørte med en. Men det var fordi, vi kørte ind i sådan en refleks, der stod ved siden. Fordi der var noget vejarbejde. Så den der store fod, da vi kørte hen over den, der punkterede vi. Den 9. oktober. Der fandt jeg ud af, hvor meget jeg egentlig havde tabt mig i løbet hele det år her. Og her, der kan man så se et billede. Og der havde jeg tabt... Jeg tror 10 kilo, jeg har tabt der. Jeg er så på 12-13 kilo nu, så jeg mangler kun 12 kilo, så har jeg ramt mit ultimative mål. Den 9. december, der var jeg til en af mine første julefrokoster. Det var dog min mormor og morfar. Men det var mega hyggeligt. Altså, det var virkelig lækkert. Min mormors kiksekage, den er virkelig, virkelig god. Det var sådan noget med, at mig og min søster har nogle gange ringet over til min mormor et par dage før vores fødselsdag. Og spurgte, om hun ikke kunne lave en og sende til os med posten som en slags fødselsdagsgave. Og hun har faktisk gjort det mange gange. Den 20. december, der var jeg i byen i Svendborg for allerførste gang. Det var sådan rimelig hyggeligt, men lidt mislykket desværre. Og det var min veninde en med mig i. Der er lige nogle stemningsbilleder. Vi tog rigtig mange billeder den aften, men bare, ja,
Det her, der stod inde på Heidis Bierbar i Svendborg. Heidi er sgu dejlig. Så synes jeg, det var meget sjovt at tage et billede og sende til min søster, for hun hedder selv Heidi. Så skrev jeg, ja da, hun er min søster jo. Så der er lige lidt, jeg tror faktisk, det var en forkert vej. Sådan der. Og der kedede jeg mig nede på toilettet på Heidis Bierbar. Og det er vist dagen efter, tror jeg. Hvor jeg lige lidt amok. Og det er også dagen efter. Og det er havnen i Svendborg. Om aftenen. Den 24. december. Der holdt jeg jul. Med min mor og min søster og hendes kæreste. Og så min storebror og hans kæreste og hans datter. Og det er bare typisk min familie, det der. Vi har ikke en slikskål. Vi har slikfæde. Vi har to af dem. Plus chips. Så det vil sige, der står to fade der med slik. Det er ikke bare et stort fad. Nej, det er to fade. Og så står der der med chips. Det er meget normalt i min familie. Det er vores julebord. Og det er lidt atypisk, fordi lige der, der står der lumpia, som er en filippinsk ret. Min svigerinde, hun er filippiner. Så det vil hun rigtig gerne lave til os. Og det her er så en meget voldbollet pakke, som jeg vandt. Til juleaften, da vi havde lavet sådan en leg, som min søster havde fundet på. Jeg ved ikke, om I kender den leg, hvor man skal, hvor der er en, der får sådan handsker på, sådan grillhandsker, og så skal pakke en gave op, imens at den ved siden af prøver at slå en sekser. Og så snart personen slår en sekser, så skal man stoppe og give den videre, og så skal man selv prøve at slå. Det var lidt af det, hun havde lavet, bortset fra, at vi skulle tage en nissehue på. Og så skulle vi, så fik vi sådan en pakke, som var sikkert den her stolte her, som var altså den ting, jeg vandt, der var pakket ind i flere ruller, film, det der folie, som man så skulle rive op, og der var så nogle bolsjer gemt, hist og pist, som man fik ud, og det må man så beholde. Så man skulle skynde sig til nissehuen på, og så åbne den pakke, så meget som man overhovedet kunne, inden at den ved siden af, jeg så en sekser, så det var mega sjovt. Og den pakkede, der nåede bare at blive pænt voldbundet. Men jeg vandt. Så holdt jeg jo selvfølgelig nytår den 31. december. Det er klart. Så der kommer lige lidt stemningsbilleder. Det er vores bord, spisbord. Og lidt mere. Og det er så den ene ende af stuen. Eller sådan, så meget stuen, jeg overhovedet kunne få med. Og den ene ende af stuen. Og den anden ende af stuen. Og det her, det er vores dessert. Det er tre kugler is. Med frugt. Og nogle vaffelrør med noget creme. Vores forret, det var tarteletter. Eller høns i asparges. Og vores hovedret, det var tacoskaller. Og det var en video, som min svogers bedste ven og jeg, vi sad og lavede. Han havde fået rigtig, rigtig meget rigtig. Det var mega sjovt. Og lige et billede af mig nytårsaften. Ingen af dem mærkelige årsag. Og det her er så en video af stuerne. Hvordan det ser, typisk ser ud hjemme hos mig nytårsaften. Det er meget normalt, at der er så meget pynt alle steder. Især på lamperne. Og ja. Yeah. Han, selv ham, var blevet helt tildækket af pynt. Og det var jeg også selv, jeg var nødt til at pakke mig ud af det der samantinværk, fordi jeg var helt, altså det var sindssygt så meget, jeg havde over det hele. Det er min søsters hund. Og en video af mig og min søsters hund. Den synes hun bare, den skulle stå oven på mig. Og han er virkelig, virkelig tung. Men det var simpelthen størstedelen af det, der skete for mig i 2017. Så jeg var til Reality Award. Jeg holdt min søsters studenterfest. Jeg fik min første tatovering plus tre andre. Så jeg har den her, denne her, denne her, denne her. Jeg blev 18, så det vil sige, at jeg er myndig. Jeg har fundet ud af, hvad jeg gerne vil med mit liv. Jeg er kommet ind på en uddannelse. Og jeg har bare den mest sexede knold ever. Jeg vil rigtig gerne vise jer et før og efter billede. Desværre så kan jeg ikke finde noget.
Jeg har det ikke lige på min iPad, og jeg har nada-apps på den, så jeg kan ikke gå på Facebook eller noget som helst. Så hvis I rigtig gerne vil se et før- og efterbillede af mit vægttab, så kan I gå ned i beskrivelsesboksen, der vil jeg lægge et link til min Instagram-profil. Det var alt, jeg havde til jer for den her gang. Tak fordi I så med. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den. Hvis du er ny her, så tryk lige på den der abonner-knap et eller andet sted. Jeg kan ikke huske, hvad side det er. Er der andet, du har lyst til at se mig lave, så smid os lige en kommentar. I må passe rigtig godt på jer selv, til vi ses igen. See ya!